fucking lille stikker, mand. Han vil ikke give mig min penge tilbage, så jeg blev nødt til at knæppe den fucking luderunge. Han bider mig to gange, en gang i fjeset og en gang bagved, så jeg knæppede hans mor. Jeg lagde ham ned op i receptionen, jeg trampede ham i fjeset, og nu står han og tuder til politiet og siger til dem, at jeg lige er blevet løsladt for skyderi. Ulægt fu'alek, jeg blev charmota, jeg blev el-gahba.